Ja, nogle gange, når jeg holder foredrag, så kommer det bagefter nåler, der ikke kender mig, og de spørger, hvor jeg kommer fra. Så jeg har tænkt mig, at jeg ville starte i dag med at fortælle for dem, der ikke kender mig, at jeg kommer fra Spanien. Jeg har nok boet mange år i Danmark, men dansk det er et vanskeligt sprog, og accent den bliver ved at være der. Og samtidig også, hvis mit sprog ikke er helt perfekt, så kan I forstå årsagen til det. Så det er fredag i dag. Det er den sidste dag her i vores kursus. Et kredsløb er lige ved at være færdig. Det er lige ved at være afsluttet. Martinus har fortalt os om det store kosmiske kredsløb, om vores store rejse, hvor vi går igennem de forskellige riger, mineralrige, planterige, dyrerige, det rigtige menneskerige, visdomsrige, den guddommelige verden, og så særlighedsrige, for at igen starte et nyt kredsløb på et højere plan. Altså vi går igennem de fysiske og de åndelige verdener. Og i løbet af det kredsløb, det er både mørket og lyset. Alt har sit kredsløb. Vandet har sit kredsløb. Tankerne har sit kredsløb. Året har også sit kredsløb med de 4 årstider. Og døgnet har sit kredsløb. Vi hørte også om kærlighedens kredsløb. Så spørgsmålet er, hvordan er det med jeres forventningernes kredsløb? I har haft nogle forventninger i forhold til jeres ophold her i Klint. Ser det ud til, at de forventninger er blevet indfriet? Er I måske gået igennem nogle mørke stunder, og nu begynder lyset at vise sig? Altså jeg håber, I går herfra alle sammen med en masse lys i jeres sind. Det betyder ikke, at alle jeres spørgsmål skulle være blevet besvaret. Nej, det er ikke det, jeg tænker på. Fordi det er faktisk dejligt at have spørgsmål, som man skal arbejde for at finde et svar. Og når det svar kommer, så melder det sig nye spørgsmål, som man skal arbejde videre med. Det er godt at have altid et spørgsmål, som man skal arbejde med. Og det er dejligt at have lys ind i sindet, som kan belyse det arbejde med at få besvaret de spørgsmål. Så nu handler det om at gå herfra med en masse lys i vores sind og arbejde videre med de tanker, som har optaget os i disse dage. Det handler om at integrere de tanker og forstå dem, men ikke kun med hovedet, også med hjertet. Ugens emne har været et kærligt Guds begreb. Vi hørte i søndags om, hvem er Gud. Og så har vi hørt i løbet af ugen forskellige emner, som har belyst nemlig det her Guds begreb og Guds forhold. Vi har hørt om skæmning, samvittighed, kærlighed, tolerance. Og i dag, den sidste dag på vores kursus her, i den her uge, skal vi høre om den kosmiske forbindelse. Om hvordan vi kommer i kontakt med den Gud, som vi hørte om i søndags og hele ugen. Men faktisk, han har også været blandt os hele tiden. Måske har vi ikke lagt mærke til det, men han har været i høj grad blandt os. Så emnet det den kosmiske forbindelse. Og det må dreje sig om forbindelsen til kosmos, til universet, til Gud. Og hvad består kosmos af? Her har vi
en stamceller, det er, som repræsenterer mikrokosmos. Så har vi et lille jordmenneske. Det er et barn fra vores familie. Han repræsenterer mellemkosmos. Og så har vi her Mælkevejen, vores egen Mælkevej, makrokosmos. Så et spørgsmål er, alt det her, er det udslag af tilfældige stofkombinationer, som lige så godt kunne have været helt anderledes. Det er mange, der tror, det er mange, der forstår, at det findes kun den fysiske verden. Og mange identificerer sig med materien, med det fysiske materie, med deres fysiske krop. Så det betyder, at når de er væk, når deres krop er væk, alt er afslut for dem. Men er det sådan? Nej. Martinus siger i små bog 16, universets Mælkevejen, han siger, nej, det er resultatet af logisk tænkning og skabelse. Udfoldelse af den bevidsthed, som eksisterer bag hele universet, og som mennesket kalder Gud. Så et spørgsmål nu er, hvordan vi kan komme i forbindelse med den bevidsthed, som eksisterer bag hele universet. Hvordan kan vi kontakte det faste punkt, skaberen bag ved alt? Hvordan kan de komme i kontakt med Gud? Og når det drejer sig om ting, som mennesker har skabt, vi har ingen problem med at vide, vi ved, at alle ting har deres skaber. Altså en bygning, et hus, det er en, der har tegnet den, og fagfolk også, der har bygget huset, bygningen. Et møbel, det er også en snedker, eller en, der har lavet den møbel. En kunstværk, en skulptur, et billede, har også et menneske, der har skabt den. Men når det drejer sig om de ting, som ikke er skabt af mennesker, så er det vanskeligt at finde skaberen. Og det betragtes også som uvidenskabeligt, at den kender et levende ophav bag alt det der. På trods af, at naturens frembringelse er mindst lige så logisk i deres struktur, som de ting, menneskene har skabt. Og faktisk er det ikke logisk at tænke sådan. Men hvad sker? Det sker, at de ting, som ikke er menneskeskabt, de befinder sig uden for vores synsevners fokus. Og så det, der handler om, det der drejer sig om, er, at det fokus, det skal blive bredere. Vores synsevner skal udvikle sig. Vi har nogle synsorganer, der ligger latent. Det er de synsorganer, der giver os evner til at komme i kontakt, til at opleve de åndelige realiteter. Og det er de synsevner, der skal også komme i fokus. Det kan vi se her. Så jeg vil kun forklare her, fordi det er den del af det symbol, som vejen mod lyset. Og det er faktisk her, det er et jordmenneske. Og det der fokus, synsevners fokus, den er meget begrænset. Jordmennesker ser kun de fysiske realiteter. Men her er et menneske, der er kosmisk bevidst. Og et kosmisk bevidst menneske har adgang til både det fysiske, det skabte ekstra, men det menneske har også adgang til skaberevner, og også til, har adgang til at erfare også X1.
Så det handler om, at vores fokus efterhånden må blive bredere og bredere, til at kunne have det hele ind i. Ja, og vi kan belyse problematikken med Martinus symbol 22. Ja, her er materialistisk ufærdige verdensbilleder. Det er faktisk det, der svarer til den nederste del her. Altså det her symbol, det er delt i to dele. Den nederste del, det er det fysiske verden, det er det skabte. Mineralrige, planterige, og så dyreriget med jordmennesker her til sidst. Og så her har vi et jordmenneskes jeg, så Gudesøndens jeg. I den øverste del har vi guddommens jeg, de åndelige riger, altså forsynet. Og så har vi her de der stråler, hvide og violette stråler, som det repræsenterer nemlig det kosmiske forbindelse. Det er forbindelse mellem jordmennesker og guddommen. Og hvordan kan den forbindelse ske? Hvordan kan det finde sted? Så må vi tilbage her til den nederste del. Og så har vi her mineralrige, som faktisk mineralrige, det er en overgangsrige fra det ene spiral til den anden. Væsenet er blevet mæt af lyset og længes efter mørke, efter at komme ned igen i den fysiske verden. Så vi har mineraler, men mineraler har deres bevidsthed fuldstændig på den åndelige verden, så mineralernes sanseevner sanser intet på det fysiske plan. Hos planterne, altså planterne begynder allerede at være lidt mere ned i materien, men dog, de har kun anelse, altså de aner lys og mørke, vind og regn, de aner, altså hvis når folk plukker dem, blomsterne, eller folk træder på græsset, men det er kun en meget svag anelse, så deres sanser er ikke vågne, de er sovende faktisk. Men så her har vi dyreriget, og så dyrene, de er vågne, de er allerede ned i det fysiske verden. Med deres 5 sanser, de sanser det fysiske. Og så her kommer vi til jordmennesket. Så de to første stråler her, eller figurer, det er et meget primitivt æblelignende væsen, som ikke findes mere her på jorden. Den næste figur her, det er det primitive menneske, som det findes endnu her på jorden, men den forsvinder snart. Og det primitive menneske har instinkt, og religiøs instinkt, det er endnu rester af den kosmiske bevidsthed fra det forrige kredsløb. Og så det primitive menneske har også en meget primitiv følelse. Men udviklingen går videre. Så mennesket udvikler sig videre. Og så kommer intelligens, energi ind i. Det menneske, som først var instinktiv, så kommer intelligensen og afløser instinktet. På den måde, at det primitive menneske troede endnu på ånder og guder, kunne ikke forklare, men havde en fornemmelse. Men med intelligensen, så begynder mennesket kun at acceptere det,
der kan sanses med de fysiske evner. Altså intelligensen, det er ikke en oplevelsesevne, det er kun en analyseringsevne. Så jo mennesket her begynder at analysere, og så bliver det ateistisk, fordi det er kun det, som kan sanse, kan røre ved, kan forstå med sit hoved, så er det det, der kan accepteres. Men selvfølgelig går udviklingen videre. Fordi her, også følelserne, det handler meget om mit eget, min familie, mine venner, mit land. Så i det område oplever man også nationalismen. Men, og så det går med krig mellem mennesker og krig også mellem nationer. Fordi hvis enhver vil kun forsvare og har sit eget, det kan ikke undgås, at det kommer krig. Men krig, lidelsen, smerten gør, at mennesker udvikler sig videre. Og så følelserne bliver mere humane. Og så lidelsen udvikler humanitet, næstekærlighed. Og så efterhånden begynder mennesket at bevæge sig lidt frem, der hvor vedkommende ikke mener at gøre nogen fordred. Og når humaniteten og næstekærlighed udvikler sig, så åbner det døren til intuition. Og det er gennem intuition, at man åbner for de åndelige realiteter. Og vi befinder os lige omkring her, hvor modtageren begynder at være parat til at modtage de åndelige bølgelængder. Og så er spørgsmålet, hvordan skal man kunne komme til den kosmiske forbindelse? Hvordan de åndelige bølgelængder kan komme ned i vores modtager? En mulighed var, at vi fik en mail fra Gud. Så i dag, all class per mail. Ja, I griner, men faktisk, det var en kronik i Politiken den 15. juni i år. Og det var en mand, og han fortæller, hvordan han har fået en mail fra Gud.